Velkommen til koncert. Hvor er det dejligt, I er. Vi skal nemlig lave en helt særlig koncert for jer. Det er med noget fantastisk musik, der er kendt i hele verden. Vi har besøg af nogle børn, der har øvet sig helt vildt meget på at danse, og de er blevet rigtig gode til. Så skal jeg også se, på lærredet skal vi se film, som der er nogle elever på en efterskole, der har lavet, der passer til musik. Og det ser også rigtig godt ud. Og ikke mindst, så skal vi jo høre musik på det her fantastiske instrument. Det er så stort et instrument, så jeg tror, at det kan ikke lade sig gøre. Det er bare en lille del af det. Faktisk så resten, der sidder herude bagved og fylder en hel masse. Det kan slet ikke være fint på scenen. Normalt er man en, der spiller på orglet. I dag skal vi være to. Jeg kan bare ikke lige finde Anne, som skal spille sammen med mig. Men hun kommer nok. Jeg har taget en orglet med, så I kan se, sådan kan den se ud. Den har et lille hul hernede. Den skal have luft, den skal ikke sige noget. Den kan sige den her tone, og kun den tone. Det vil sige, at man skal have rigtig mange piber for at få en masse forskellige lyde. Jeg vil lige vise jer engang, hvad for nogle lyde man kan have, for eksempel et orglet. Nu har de været så flinke at sætte sådan et billede op af orglet, hvordan det ser ud. Man kan kun se nogle af piber, der er rigtig mange inde bagved. Der kan fx være trompeter, som kan spilles på den første række her. Det kan lyde sådan her. Der er også fløjter i orglet. Måske heroppe på den anden række tangenter. Der er nogle piber, der er meget, meget små. Det er dem, der har de højeste toner. For eksempel heroppe på tredje manuel. Det er ikke nemt at synge lige efter dem, men de er meget lyse. Så har vi også ikke de enormt store, de er meget højere end mig. Og det er nogle af dem, man for eksempel spiller med fødderne. Og det er noget af det sjove ved at spille over, det er, at man får lov at spille med fødderne også. Det er så okay. Ja. Jeg kan se, at der er nogle af de store, nogle de er faktisk meget højere end dig. De er ret høje. Det er flot. Kan du ikke vise os lidt rundt? Jo, bare kom med. Der er en masse rum heroppe, faktisk. Og som I kan se, så er der en trappe op til endnu et rum, hvor der er. Og det hele det er fyldt med piber. Der er rigtig mange piber. Som sagt, det er over 5.000 stykker. Det er rigtig spændende. Det ser helt vildt ud. Og så jeg noget mærkeligt før, faktisk. Jeg synes, jeg så nogle dyr, der øvede sig i at danse. Ej, det er altså ikke normalt. Der er bare ikke dyr inde i orglet. Er det stadigvæk? Nej, de løb ret hurtigt, da de så mig. Lynhurtigt, faktisk. Nå, okay. Og det var ærgerligt. Men kunne du ikke danse hernede, så vi kan komme i gang med noget god musik? Jo, det gør jeg. Vi ses. Ja. Nå, der var hun jo. Dig. Vi skal høre noget musik, der er skrevet for rigtig lang tid siden. Faktisk over 100 år siden. Så det er da ikke engang tip. Oldefar, han levede. Men det er ikke skrevet her i Danmark. Det er skrevet langt væk. Helt over i Rusland var der en komponist, der hed Tchaikovsky. Og han komponerede sådan noget flot musik til en ballet. Og
og det kom til at hedde Nøddeknækkeren. Nøddeknækkeren, den foregår juleaften, og det er hovedpersonen, det er Clara, en ung pige, som glæder sig helt vildt til juleaften. Jeg kan godt se, at vi har det der smukke juletræ her, ikke? Det er juleaften. Nå, hun vil være så heldig, Clara, hun får en gave af sin onkel, og det er det bedste, man kunne ønske sig. Det er en nøddeknækkerdukke. Og nøddeknækkerdukken, den er hun så glad for. Hun sover med den om aftenen. Og mens hun sover, så drømmer hun. Og hun drømmer rigtig dejlig drøm. Hun drømmer nemlig, at hun kommer til Bolsjeland. Og her møder hun Bolsjefeen, som er så sød og rar. Og hun inviterer Clara til fest. Og noget, vi skal høre det musik her, det er nogle af alle dansene fra den fest her. Der er kinesisk dans, og der er russisk dans, og der er arabisk dans. Der er også en dans for rørfløjterne. Og til allersidst, den store, flotte finale, det er blomsterdansen. Nu er Anna og Småby ellers at komme i gang. Thank you.
Thank you.
Akademi og Jens Minde Efterskole har lavet rigtig flotte videoer. Fra julestuen i det kolde Rusland skal vi nu til Frankrig, hvor der er en komponist, Camille Saint-Saëns, der har skrevet et andet eventyr. Det er om en masse dyr. Han lavede sådan en lille joke, faktisk. Han lavede sådan en masse stykker musik, og alle stykkerne skulle beskrive forskellige dyr. Og vi har sådan lidt en idé om, at I skal prøve at gætte, hvad det er for nogle dyr. Det er så svært. Jeg tror godt, at I har vejen ved, når vi begynder at spille. Det skrev han for 100 år siden, faktisk nogenlunde samtidig med, hvad nødeknækker sig ud. Så det er sådan cirka på samme tid. Nu vil jeg ikke sige mere. Jeg tror bare, vi går i gang. God fornøjelse.